Ja, vi har så trukket det her uddrag af en roman, som hedder Constance Ring. Bogen er skrevet af Amalie Skram. Amalie Skram, hun er norsk statsborger, og bogen er skrevet i 1885. Da hun skrev bogen, var der ikke rigtig nogen, der udgik bogen, men senere, da bogen fik et bedre ry, så valgte Gyldendal at udgive bogen. Bogen er bygget på selvbiografisk stof, og det handler om herr Ring og Constance Ring. Herr Ring, han har en affære med deres stuepige, som hedder Lette, og da Constance finder ud af det, vil hun skældes, men det vil præsten ikke tillade. Bogen handler om Constance Ring, som ikke har det særlig godt, fordi hendes mand, herr Ring, har været hende utro med stuepigen Lette. Constance Ring gerne skilles, men da han kommer op til præsten, synes han, det er en meget dårlig idé, fordi mænd kan ikke styre deres lyster, og kvinder kan godt styre deres lyster, mener præsten, så derfor burde hun vågne sammen med sin mand. Personkarakteristik. Vi har valgt at analysere Constance Ring og præsten. Vi har valgt at analysere præsten, fordi at, han er Guds mand, og det er ham, der ligesom skal sørge for, hvis folk vil skilles og sådan noget dengang i tiden. Og Constance er en hovedperson. Men hvis vi starter med præsten, så er han jo Guds mand, og han er samtidig også lidt en mandsjuvenist, når han siger, at kvinder, de skal følge reglerne til punkt og prikke, men mænd, de må godt få bøjet deres lidt, fordi de ikke kan styre deres lyster. På grund af, det var jo også kvinderne, der gjorde, at vi blev smidt ud af paradisets have. Miljø. Altså, herr Ring og Constance, de bor i et parcelhus inde i storbyen. Det kan man se i kapitel 10, linje 3, hvor de går forbi universitetet. Universitetet har vi valgt at tænke, det ligger højst sandsynligt inde i storbyen, da der ikke ligger særlig mange universiteter ude i andre steder. Og de er forholdsvis rige, da de har en stuepige. Det var ikke alle dengang, der havde en stuepige, og det er det jo sådan set heller ikke i dag. Det var det. Oplæsning. Det vi har valgt at læse op er en samtale mellem Richard, som også i bogen bliver beskrevet som herr Ring, og Hansen. Hansen og Richard, de er gode venner og har i det her afsnit en samtale om Alette. Og jeg citerer: "Du må død og pine være forsigtig, Richard, så din kone ikke får snø i det," da han med eftertryk på hvert ord. Hansen slog ud med hånden: "For resten du, det er en leghistorie, pokker så kedelig. Og altså, ja, det gør mig ondt for din kone. Drive på sligt i sit eget hjem, det er noget svineri, du. Når ulykken engang er sket," siger Ring med et skuldertræk, "er der skam viden nytte i at holde moralsk foredrag bagefter, og desuden, det er let for dig at snakke med en kone som Constance." Ja, jeg skal så tolke det her. Ud fra det, vi har valgt at læse op, kan man se, at de anser Constance for at være en dum og naiv ung kvinde. I sidste linje, især hvor der står, det er let for dig at snakke med en kone som Constance. Vi har valgt at personificere islam, fordi at der er meget kvindeundertrykkelse i islamreligionen, og der er der også rigtig meget her i bogen. Og vi mener, at Constance Ring bliver undertrykt af præsten, af hendes mand, af alle, tror jeg, kvinder på det tidspunkt. Og i islam bliver de for eksempel undertrykt ved, at det skal være burka, fordi mænd ikke kan styre deres lyster, ligesom de ikke kan i bogen, siger præsten.